Jeg er også i gang med at hænge Rikus. Hvis du tager en af mine bomber, så er det sindssygt. Jeg laver det. Det er tæt på lige nu. Det er meget tæt lige nu. Fordi jeg har mange chips uden at der sker noget. Jeg er også i gang med at record selv, så jeg kan gå på min YouTube-kanal. Ja, så kommer det hele. Okay. Nej! Så er du det bombe der. Og hvad gjorde du på det der mærkelige livestream, hvor du skulle sige plus? Lakker. Du har en mærkelig livestream, det er meget mærkeligt. Det er pludselig tæt lige nu. Det er meget tæt, nej. Shit, der er kun... Jeg kan se, hvad for en der er bomber, og der er en af dem, som du er meget tæt på at være bombe. Er det den her? Nej, det er ikke den. Det er det her. Hvis du vælger den, så... Jo. Så var det en hver gang. Det er den der. Men var det ikke? Så må det være forkert. For jeg så bombe på den. Ja, det var der ikke. Tør hun? Du tager en af lederne, så... Og hun var så tæt på at tage en bombe. Please, God, please, bro, please. Yes, please. Nej. Ja, du kunne det. Og i løbet af de her 2 bomber, så er der en mand. Oh my god, du er heldig. Ved du hvad? Her er din special surprise. Hey, kom her. Real. Special surprise. Come, let's 1v1 again. Siden du har fået the chair of hell. Bro, jeg er locked in, bro. Jeg er fully locked in. Are you full locked in? Ved du hvad? Den her. Bombe. Bomberklart. Yes. Bomberklart. Nej. Hvis jeg får bombe, så bliver jeg så sur. Jeg har lavet en idé, du på at tage min bombe. Så er den her. Please, på mit liv. Please, tag den. Jeg skal nok, jeg vil 100 p bomberklart. Nej, jeg er så cool. Gå jeg i gang med. Jeg har 1 HP. Kan man ikke heal? Jeg kan heal. Bro, du er så tæt på at æde min tid. Bro, imagine, kom hjem til mor, så skal vi lave bombchip IRL. Hell no. Yes! Oh my god, hvor er det tæt. Hvis jeg tager en forkert, så er jeg cool. Jeg er cool. Jeg er cool. GG. Det er ikke noget GG, det er bare held, men okay. Food crate, se om jeg får noget godt. Jeg vil så tage på at få en hotdog. Hvorfor respawner jeg lige? Er det fordi, du skulle tage den som en good boy? Nu prøver du lige at spille mod hende. Så jeg siger... hun livede bare! What the fuck? Nå, jeg er klar, ready. Min søster John var lige. Bagefter så spiller vi mod hende. Ja. Ej, okay. Bro, du... Jeg synes, der lige sender mig venner mod på Roblox. Hun har spurgt mig hele ugen, om du kunne adde. Bro, jeg har bare siddet... Jeg er lige kommet hjem til min far i dag. Og jeg har lige kunne lave min første stream i dag. Men en ting jeg kan sige er, at i morgen så kommer jeg til at jeg starter en livestream kl. 8 om morgenen og boom. Hvis det ikke er det, så må det være en af de her 2, der er bomben. Jeg tager med dem ud siderne, for dem er der ikke normalt nogen, der tager. Måske 3 her. Jamen, jeg vidste det! Vidste det? Hvorfor tog du den så, hvis du vidste det? Nej, det er så tæt. Lige nu, det er så tæt. Nej, jeg er kult. Det er så kult. Der er mod en ledetråd. Den næste chip, du tager, den er faktisk... Den chip, som er bomben, den er helt oppe i toppen. Du skal tage den ud i siden. Okay, jeg tror på dig. Jeg tror på dig. Nej, fuck dig. F you. Jeg tror på dig. Men jeg skal altid så det her ikke bomben. Jeg skal lige spille med min søster hurtigt, okay? Ej, hun gider ikke fuck.
Vent lige. Okay, vent, Markus, spil lige med en. det er en lillesøster. Spil lige med en. Spil. Jeg siger ikke, hvorfor har hun et toilet? Fordi hun var heldig, bro. Det er det. Nå, nu vælger jeg lige nogle bomber til hende og vinder mod en lillesøster også. Ja, det skal du, bro. Det er ren, bro. Du skal vinde over min lille søster. Der er ikke noget der. You ready to use Min Gaming? Eller Min Gamer? Ming, ming. Min kat. Nej! Shit, bro. Shit, bro. Jeg er i gang med at record det her, bro. Det er så cool, hvor meget jeg lægger det. Bro, lige det eneste, der kunne for mig, det er, hvor meget dårligt. Yes. Hvis hun tager en af pillerne, jeg kan sige det. Nu tager den op i toppen. Hun er good. Nå, kom. Good boy. Good boy. Good boy. Take it like a good boy. Call me a good boy. God Oh my damn. god, hvor er hun fucking uheldig. Nemlig så hører jeg hende sikkert skrige. Oh my god, hvor du får den til. Det kommer til. Kom nu til at skrige. Hun kommer til at skrige sikkert, fordi hun tabte. Men altså, jeg synes, det er lidt crazy, hvis du skriger, hvis du taber. Nej, det er også det. Hun skriger mig. Er han blevet sur? Ja, hun blev ægte sur på mig, fordi jeg sagde, oh my god, du vandt. Hun købte den her starter pack. Bro, crazy. Hun købte Crazy hele bare den blive her sur på pack. sin storebror. Nå, tid til at få noget bedre mad. Jeg var til at tage på for en pink cat donut, og jeg fik råd min yndlingsfarve. Nå. Jeg skal lige runde min Nu skal mulighed, jeg så se dig, jeg din skal lige være helt locked in, bro. Hvad, hallo? Hvad fanden? Call me a good boy. Call me a good boy. Åh gud, nu er der tid til at se dig, din lillesøster. Okay, din lillesøster fik ikke nogen. Hvad får du? Ikke et boom? Jeg fik en boom klar. Hun fik et boom. Får du et boom igen? She goes boom! Nej, hvor? Lidt ud. Jo, han har et liv. Jeg kan gøre det cool. Og nej, han har et liv tilbage. Jeg undrer mig lidt om, han kan. Jeg er så cool. Oh no, Tammo, oh no. For helvede, mand. Bro, det er den eneste, der kan klare en. Nu skal jeg lige tage den her som en good boy. Nu skal jeg lige vende mod hende. Kongen, som har vundet 1 million gange. Kom nu, king. I'm your king, I'm your Alle alpha. sammen skal subscribe til Mabrigo. Subscribe. Jeg tager det samme som hende. Det var dumt. Det var meget dumt, hvis jeg ikke skulle. Tom, tag dem op i toppen, de er gode. Hun kender det der. Hvis ikke boom, jeg bliver sur. Jeg skal lige hurtigt. Jeg skal lige vente. Kan man købe explosion crate? Nej, det koster 2.000. Jo, jeg skal lige gamble hurtigt. Let's go gambling! Let's go gambling! Tag på cat donut, bro. Perfekt måde. Nå, guys, tak for at se videoen. Jeg rage baiter finally. Nå, men jeg spiller noget. Jeg skal lige øve mig lidt og spille noget blok. Og den næste video, lille spoiler alert, det bliver Block Fruits. Let's go! Jeg skal slutte videoen her. Farvel, guys.